Det handler ikke om at skabe en eller anden nostalgi om, at ej, hvor ville det dog være fedt, hvis vi sad i lærklinede hytter, ikke også? Det handler om, det er at se på de verdensbilleder, der har været igennem historien, og se, om der er noget af det, som man kan bruge i dag. Altså, det er så fremmed for os i dag at forestille os, at der skulle bo en ånd, eller der skulle være et liv i det her. Vi er så opdraget til at se det som ren naturvidenskab. Hvis man tænker, taler og oplever en død verden, så dør verden. Velkommen til Energien, der forandrede verden. En podcast om energiteknologi og dannelse. Mit navn det er Anders Holst Bodin, og jeg kommer til at være jeres guide gennem denne her podcast. Jeg er til daglig leder af Klimaakademiet, hvor jeg arbejder med at uddanne ledere og forandringsagenter til at skabe klimahandling. Denne her podcast den handler om energiens rolle i udviklingen af menneskets civilisation, og hvordan vi kan blive bedre til at fortælle den historie, når vi skal uddanne og danne unge mennesker. Her kommer tredje afsnit, Naturkræfter og Helligånd. Så er jeg ankommet her til naturværkstedet Kløvermarken. Og det er sådan en form for pædagogisk læringsrum, hvor at vi kan se rundt omkring os, der er nogle høns, der går rundt, og der er en masse natur, og jeg kan se et bål henne i horisonten. Og grunden til, at jeg er her, det er, fordi jeg skal møde Jesper og Rune herhenne. Så lad os prøve at gå hen og finde dem. Jamen godt, så sidder vi her rundt om bålet, Jesper og Rune. Og Jesper, dig kender vi jo fra det tidligere afsnit, men Rune, du skal lige introduceres. Og når jeg sidder og kigger på dig, så ligner du lidt, altså, nu håber jeg ikke at fornærme nogen, men du ligner lidt sådan en moderne viking. Og, V-ordet. Nej, men Rune, du er religionshistoriker, og du har skrevet en PhD i det, og du er i virkeligheden et menneske, som er dybt optaget af at finde ud af, hvad kan fortidens religiøse og åndelige værre måder lærer os moderne mennesker i dag, og særligt de animistiske religioner. Så du har stiftet det, der hedder Nordic Animism, og er på den måde sådan et menneske, der både har en akademisk og sådan, hvad skal man sige, videnskabelig baggrund, men samtidig også ved noget med verden. Så du er et spændende menneske at snakke med, og vi glæder os meget til at høre, hvad du vil lære mig og Jesper. Og før vi ligesom går for alvor i gang med den her samtale, så Jesper, hvorfor skal vi samles her? Jamen, jeg synes jo, vi skal samles her, fordi at det er et helt fantastisk sted. Altså, naturværkstedet, hver gang man kommer herud, så bliver man sådan glad helt ned i kroppen, og man slapper af. Og det er et sted, som har specialiseret sig i at give særligt de mindste børn sådan en omverdensforståelse. Og det er både sådan i forhold til en naturdannelse, men det er også den indledende teknologiske dannelse. Det er et sted, hvor du kan samle urter. Det er et sted, hvor du kan male din første korn til mel. Du kan bage. Du kan lave de første redskaber. Du kan mærke på en sten, som er hvid, at den er koldere end en sten, der er sort. Du kan simpelthen få nogle grundforståelser og få den her omverdensforståelse og en tættere kobling til naturen. Og jeg tænkte, i forhold til det tema, vi skal kigge på i dag, så var det et dejligt sted at tage hen. Ja, og det her afsnit i dag, det handler jo om, at vi skal tilbage i tiden. Vi skal tilbage i tiden og forstå, hvordan fortidens mennesker har relateret til teknologi og natur og til verden generelt. Og hvordan det hænger sammen med teknologidannelse. Og derfor, det er jo også derfor, vi har inviteret dig, Rune. Fordi du er jo et menneske, som ved meget om fortiden, selvfølgelig særlig religion. Men også helt generelt, hvad det er for en transformation, vores samfund er gået igennem, når vi har udviklet os igennem de årtusinder. Og Rune, altså først og fremmest, så vil jeg godt lige høre dig. Hvad er det, der har drevet dig til at beskæftige dig med det, du gør med religionshistorie, animisme og alle de her ting? Altså jeg har simpelthen forsøgt at tænke, hvad ligger der i min baggrund som religionshistoriker, som simpelthen kan bruges på en eller anden måde til at adressere den her meget markante tid, vi står i. Ja, simpelthen alle de her kæmpe, kæmpe store kriser, som vi jo også allerede har berørt i podcasten, altså klimakrisen, biodiversitetskrisen, som jo også hænger sammen med vores brug af teknologi, og derfor er det jo også virkelig, virkelig spændende at have sådan en som dig, som har et helt andet perspektiv, men i virkeligheden har den samme grundinteresse, som Jesper og jeg har med den her podcast. Men
Hvorfor er det overhovedet, at det er relevant at gå tilbage i fortiden og lære noget om de kulturelle koder, om de historiske processer? Hvorfor er det overhovedet relevant at tale om fortiden, når vi skal tale om moderne teknologidannelse? Jamen det er det jo, fordi at, og det er et super godt spørgsmål, fordi et eller andet sted, når man hører teknologi nu om dagen, så tænker man på kraftvarmeværker og energiteknologi, så tænker man på kraftvarmeværker og vindmøller og solceller og atomkraft, og jeg skal komme efter dig. Men vi har jo altid brugt energiteknologi. Hvad enten det var for at forbedre vores liv gennem at få noget varme, eller det er at kunne lave mad, eller det var at kunne brænde skoven af for at kunne lave svedjebrug, så man fik adgang til de næringsstoffer, der var tilgængelige i skoven. Og både nu og dengang, der var det jo sådan, så teknologi og samfund spillede sammen. Og teknologidannelse handler jo netop om at forstå det her sådan, mellem samspillet mellem teknologi, samfund, menneske og natur. Og der tror jeg, at vi kan lære noget af at gå tilbage i tiden. Det er den ene ting. Og den anden ting, det er jo, hvad kan man sige, at nogle gange, når man skal skabe en model eller forstå nogle sammenhæng, så er det rigtig godt at tage udgangspunkt i måske ikke det allermest komplekse teknologi og den allermest komplekse samfund, men kigge på nogle lidt simplere samfund og finde ud af, er der nogle relationstyper der? Er der nogle ting, som spiller sammen? Måske kan vi rent faktisk lære noget der. Ja, og det er rigtig fedt, du siger det her med at lære af relationstyper og sådan noget. Altså, når vi nu sidder her og snakker om at lære fortiden, så synes jeg også, det er vigtigt lige at få sagt, at det handler ikke om at gå ud på forsøgscentret og sidde med perler i skægget og lege, at man bor i en eller anden tid. Det handler ikke om at skabe en eller anden nostalgi om, at ej, hvor ville det dog være fedt, hvis vi sad i lerklinede hytter, ikke også? Det handler om, det er at se på de verdensbilleder, der har været gennem historien, og se, om der er noget af det, som man kan bruge i dag. Lige præcist. Og jeg tænker også, altså en af de ting, som jeg oplever meget, når jeg taler med folk om klimakrisen og alle de her store transformationer, vi skal igennem, det er, at folk de har meget, meget svært ved at forestille sig, at verden kunne være anderledes. Altså selv hvis man bare siger sådan noget som, lad os indføre en CO2-skat, der gør det mere attraktivt at bruge bæredygtig energi, jamen så siger folk, åh nej, men hvordan skal jeg så vaske tøj? Altså det er simpelthen så små justeringer, vi bevæger os indenfor. Og der er et eller andet med, at historien åbner for et vingesus. Det åbner for nogle gigantiske processer, hvor vi kan åbne op for, at verden kunne være radikalt anderledes. Og på den måde synes jeg også, at den her fortid har så meget at byde os, fordi den viser os, at den verden, der er i dag, er ikke den eneste, der er mulig. Energiteknologiens historie starter for mange årtusinder siden. Den latinske betegnelse for mennesket er homo sapiens, det tænkende menneske. Men man kunne med lige så stor ret kalde os homo faber, det skabende og værktøjsbrugende menneske. Det menneske, som kan omskabe verden ved brug af teknologi. Ilden er en af de allerførste teknologier, som mennesket har brugt. I Europa har arkeologerne fundet rester af bål, som er op mod 350.000 år gamle. Så ilden har virkelig været en trofast følgesvend til mennesket, helt fra tidernes morgen. Bålet er energiteknologiens fødsel. Ja, Rune, her sidder vi så rundt om bålet. Og vi moderne mennesker, vi kan jo se det som en teknologi, som kan bruges til at varme os ved, til at lave mad og til at give os lys. Men Rune, hvis vi nu går tilbage, så lad os bare sige den tidlige stenalder her i Danmark, eller et eller andet den stil. Hvordan tror du så, man ville have set på sådan et bål? Var det bare en død proces, som gav varme og mad og lys, som vi kunne bruge til noget? Eller var det noget andet end det? Jamen, ild har jo... Altså, det er jo lige før, at når vi sidder her ved bålet, at vi stadigvæk sådan lidt kan mærke, at der er noget levende ved ild. Det gør noget enormt... det rammer os på en eller anden måde meget, meget dybt. Og det ligger jo... Altså, jeg tror faktisk, at det ligger i vores biologi. Og det er... Det, ofte bliver biologi misbrugt. Men der er jo folk, der mener, at som biologisk art har vi faktisk taget form i symbiose med ild. Vores fordøjelsessystem, vores kæbestruktur er blevet skabt simpelthen, fordi man har opfundet, hvad man kunne kalde
den paradigmatiske, den mest grundlæggende teknologi overhovedet, som er at varme ting op, at koge dem, at bage dem osv. Så det at være i relation med ild, det er noget, man først... Altså, ilden er først blevet fjernet fra os i virkeligheden for relativt nyligt, og der er ingen tvivl om, at hvis du går tilbage i, som du siger der, i stenalderen, så vil man have opfattet ilden som et levende væsen, og man vil have haft ceremoni omkring det. Så samerne har en bestemt gudinde, som måske bor nedenunder ildstedet, og der har været en masse animistisk ceremoni omkring, hvordan man har forholdt sig til ild. Det er jo, altså på mange måder synes jeg, det er helt vildt at tænke på, og man kan sige, du har ret, altså når vi sidder her, jeg har også en eller anden følelse af, jamen grundlæggende, er der et eller andet med den der ild der, som bare er dragende, altså, men alligevel er det som om, det er så fremmed, altså det er så fremmed for os i dag at forestille os, at der skulle bo en ånd, eller der skulle være et liv i det her, fordi vi er så opdraget til at se det som ren naturvidenskab, ren sådan proces, ikke, og altså, men er der noget, vi kan lære af det her? Er noget, vi har mistet, som vi burde huske? Det, vi ser i vores samfund i dag, specifikt i forhold til ild, er jo, at der er ingen relation. Mm. Så det antal computerskærme, som er tændt i det her øjeblik rundt omkring i København, svarer måske til, at der står to brændende bål inde i hver eneste rum. Ja, det ved jeg ikke, om det svarer præcis dertil, men billedet giver mening, ikke også? Men de faktiske forbrændinger, de faktiske processer er blevet kastet meget langt væk. Det er et tab af relation, hvor at det, at man går ind og for eksempel har ceremonier i gamle dage, der vil man for eksempel bede til ilden og sige, hold os varm, brænd herop til, men så ikke højere. Fordi man anerkender også, at det er et farligt ting. Eller man bruger ilden til at skabe forbindelse til de landskaber, man bor i. Så det har været sådan, at hvis en ny tjenestepige, hun kom til en gård, så hun måske skulle hen til Arneilden, og så har husmoren måske taget en klud med Arneilden på, og så trukket rundt om den her pige for ligesom at sige, nå, nu er du en del af det her sted. Eller hvis der er kommet en ny ko, så har man trukket den hen til Arneilden, eller taget noget røg rundt om den. Så man har haft den idé, at ilden, det var noget, der bandt os til de steder, vi var. Og da nordmændene tilbage i vikingetiden, de begyndte at rejse til Island og slå sig ned, så kom de til et land, som var næsten fuldstændig tomt. Noget af det første, de gjorde, som var en måde at sige, nu bor vi i det her sted, nu er det her blevet vores sted, det var at bære ild over landet, eller tænde bestemte ild på bestemte punkter i det her land. Så det er en ceremoni, der knytter folk ind til landet. Og hvad er konsekvensen, hvis den her forbundethed, den rives væk? Ja, der vil jeg jo sige, det ser vi omkring os. Det, altså, vi ser jo, at som Anders siger i indledningen til jeres podcast, det er, at et menneskes energiforbrug i dag svarer til, hvor meget er det? Er det 70 menneskers arbejde? Er noget af den stil, ja. Der er nogle dynamikker, nogle processer, kunne man sige, i verden, som løber fuldstændig ud af proportion og går helt amok. Det er i hvert fald et resultat af tabet af forbundethed. Så i den nordiske mytologi, der ser man typisk det her tab af forbundethed som et brud. Ilden, som er ildjætten, surt, går om. Det er måske den nordiske mytologis stærkeste billede på tab af forbundethed. Det er, at ilden går amok og brænder Yggdrasil. Livets træ brænder, og der er flammer, der slikker mod himlen, og altså verden brænder simpelthen. Jeg kom til at tænke på en pædagogisk teoretiker, som hedder Steffen Hermann, og han har lige skrevet en bog i år, der hedder En varm tid, og hvor han sådan set går ind og laver en diagnose af vores samtid som varm på tre forskellige områder. Den ene er varm i forhold til vores forhold til klimaet, hvor han taler om en accelererende proces. Den anden, det er en acceleration i forhold til den anden, og den måde, vi er sammen med hinanden på. Og den tredje, det er sådan set en acceleration i forhold til os selv. Det er i hvert fald en af de genspejlinger til det pædagogiske felt, som jeg synes, jeg hører her. Jeg mener helt sikkert, at han har ret,
Og der er andre, der taler om det også. Den norske antropolog Thomas Hyland Eriksen, helt genial tænker, har skrevet en bog, hvor han også taler om det her med opvarmning, at vi lever en tid i opvarmning. Ja. Hans billede er, at det er som om, det er som to hænder, der gnider sig imod hinanden. Hårdere og hårdere, så bliver det varmere indeni. Og præcis som du siger, vi ser det også i vores menneskelige relationer. Mm. I dag, der er vi dårligt nok sammen med nære venner, der bor i gåafstand fra os, som har børn på samme alder som os, fordi vi har så travlt. Man kommunikerer på, i arbejdsrelation, mens man sidder og skider, eller mens man går ned ad rulletrappen. Ikke? Ja. Alting har speedet voldsomt op. Og jeg mener, at forestillingsevnen, som Anders også nævnte før, ikke også, det er et væsentligt punkt, hvor at vi kan bruge noget af det gamle materiale. Fordi sådan noget som for eksempel myter, det er fortællinger, der er bygget til at sætte os i relation med verden. Mm. Den fortælling, du ser i en klima-IPCC-rapport, den form for kommunikation, den har en høj grad af deskriptiv præcision. Den har en form for viden, som gør noget bestemt, det den ikke gør. Den skaber ikke relation med befolkninger, hvilket er jo en af grundene til, at vi er der, hvor vi er. Men sådan en fortælling, som for eksempel Ragnaroks fortælling, som jeg har talt om før, hvor ilden går ud af relation og brænder verden op, det er en fortælling, som er eksistentielt læsbar, eksistentielt begribelig, og derfor er det nogle af de fortællinger, vi er nødt til at bringe i spil. Altså det er jo så interessant, altså igen, nu vender jeg lidt tilbage til det igen, men jeg er uddannet ingeniør. Og igen, det er jo bare sådan en radikalt anderledes måde at forholde sig til teknologi og til altså sådan noget som bålet, ikke? Og vi talte allerede om det sidste afsnit, der talte vi om det her med, at teknologien altid hænger sammen med alle mulige andre domæner af et samfund. For eksempel, hvad for nogle vidensformer, eller æstetikker, eller narrativer, eller produktionsformer eller magtformer, altså alle de her forskellige ting, vi hørte om den her dannelsesrose, som ligesom binder det hele sammen. Og så er der jo så et sidste domæne, nemlig etikken. Og så bliver jeg lidt nysgerrig, fordi når vi sidder her som moderne mennesker og smider brænde på bålet, så tænker vi jo ikke træet som noget, vi ligesom har et ansvar over for. Vi tænker, når vi har brug for at bruge træet som en ressource for at opnå det, som vi gerne vil. Der er mange, der taler om det her instrumentelle forhold, og med instrumentelt, der mener man, at vi gør ligesom naturen til et instrument, altså til et værktøj. Og det er ligesom om, at etikken, det er noget, vi mest tænker i forhold til mellemmenneskelige relationer. Vi tænker etik i forhold til andre mennesker, måske i forhold til visse dyr. Men hvordan ville man have tænkt etik i sådan en animistisk kultur? Hvordan ville man have tænkt, altså forholdet til træet, var det noget, vi skulle ligesom havde et ansvar overfor, eller hvordan tænkte man overhovedet på det? Man ville også have haft et instrumentelt forhold til træet. Men det instrumentelle forhold, det ville udmønte sig i der ville være en side af det, som også var, at man var i en relation med det træ. Og det er ikke nødvendigvis, at det ville være helt ensartet. Det kan også være, at man nogle gange gik ud i skoven og bare tog noget træ og smed det på bålet. Men på væsentlige punkter, der vil man have en form for etik. Når man for eksempel i gamle dage har høstet brun, det er Jeppe Aakjær synger over om det, eller Jeppe Aakjær sang fortæller om det, ikke også, så er brun, den er et væsen, der bliver budt ind som en hædersgæst i gården, ikke også. Der er en relation med det, men den relation kommer jo fra, at ruen holder os i live. Så de to ting, etikken og det instrumentelle, de er ikke adskilte fra hinanden. I virkeligheden er det måske, der er pointen, at de ting er ikke adskilte fra hinanden. Så bliver jeg nødt til at vende tilbage til en af vores udfordringer, Anders. Det her, der handler om vores styrker og vores svagheder, er jo, at vi kan kigge på størrelsesordner. Og det er uhyggeligt, uhyggeligt, uhyggeligt svært at kigge ind i en verden og forestille sig en voldsom realistisk nedgang i energiforbrug, når man kigger ud på verden, og specielt også, når man kigger på, hvad der sker i resten af verden. Derfor så bliver jeg nødt til at spørge dig, kan man forestille sig en både-og-tænkning, altså hvor vi siger, vi må erkende, at vi i forhold til den krise, som handler om relationen til naturen, finder nogle teknologiske løsninger, eller nogle løsninger, som gør, at vi ikke brænder den op, samtidig med, at vi måske på det personlige plan og
og på det medmenneskelige plan kan gå ned i tempo? Og det er det, jeg godt vil ind og spørge dig om. Ja. Ja, det er et kæmpe spørgsmål, og det er jo, du sætter jo nålen lige på et vanskeligt sted med præcis det der spørgsmål. En ting, som jeg tror, vi er nødt til at begynde at tænke i, det er selvfølgelig forbrug. Der er en indiansk tænker ved navn Robin Wall Kimmerer. Hun taler om, hvad hun kalder The Honorable Harvest, som er det, at når hun kommer så fra de her indfødte nordamerikanere, der for eksempel høster vild ris i nordøstlige USA, når man går ud og høster noget, for eksempel i naturen, så gør man det med en vis forsigtighed, en vis tilbageholdenhed. Der er, man lader noget stå. Du ser det også hos nogle af de folkeslag, der spiser meget laks, og der kommer enorme salmon runs, ikke også, som kommer op af de der floder. Det de ikke gør, er, at de går ud og fanger alle laksene. Det de gør, det er, at de lader enorme mængder laks svømme forbi dem i 4 dage, også, eller hvor mange dage det nu er, og så ved de godt, at der stadigvæk er masser af laks. Og det er et udtryk for, at den her honorable harvest er en del af en relation. Som vi sidder her og skal til at runde af ved bålet her, så sidder jeg også og tænker, altså dit spørgsmål, Jesper, altså kan vi forestille os sådan en både-og-tænkning, hvor vi både, altså med sådan en old school ingeniøretik, siger, ja, vi har et kæmpe voksende energiforbrug, det er vi nødt til at forholde os til, vi er nødt til at bygge nogle teknologier, som faktisk kan forholde sig til det, men samtidig også tænker nogle af de her netop relationsborne og fortællingsborne måder at være i verden på ind. Noget af det, der virkelig vibrerer i tiden, noget af det, som alle på en eller anden måde taler om, det er sådan, på den ene side har vi enormt travlt. Mere end nogensinde har vi brug for at gå sådan helt instrumentelt til værks. Mere end nogensinde har vi brug for bare at knokle derud af at få sat alle de vindmøller op, vi overhovedet kan. Men samtidig er det også ligesom om, at hvis vi bare gør det, og hvis vi bare ligesom siger, nu skal vi bare skynde os, og nu skal vi, så er det ligesom om, vi bruger den samme tilgang, som har bragt os dertil, hvor vi er. Og det er ligesom om, vi har brug for en afkøling, vi har brug for noget andet den her varme tid. Men den afkøling er nødt til at blive en anden afkøling, end den vi kommer fra. Altså, vi kan ikke gå tilbage til en tid, hvor det var, som det var engang. Så der er et eller andet i det, som jeg synes er enormt spændende, og det er vel også det, vi et eller andet sted prøver at udforske, ikke, i den her podcast. Og jeg sidder med sådan et citat af en afrikansk filosof, der hedder Bayo Akomolafe. Han siger, times are urgent, let's slow down. Når vi sidder her og forholder os til fortidens energiteknologi, så er det måske noget af det, som jeg i hvert fald tænker, vi skal tage med. Det er den der stedbundne væren i verden, som er gået tabt. Er vi rejst frem i tiden. Frem til en tid, hvor danskerne er blevet kristne. Vi står nemlig på Esrum Kloster. Klosteret her det blev bygget i 1151 af cistercienserne, som er en orden af munke, som var spredt over store dele af Europa. Og vi går faktisk her i klostrets have. Og her på klosteret, der var der uddannelse, lægehjælp og selvfølgelig en masse religiøse handlinger. Men vi har faktisk fået lov til at komme ned under klostret, nemlig ned i kælderen. Så sidder vi her rundt om bordet nede i en helt fantastisk middelalder kældervælving, hvor vi, altså det er jo sådan helt hvidkalket med buegange, og man føler sig virkelig hensat til en anden tid. Og Jesper, det var jo dig, der fandt på, at vi skulle besøge Esrum Kloster. Hvad er det ved det her sted, som du synes er interessant i forhold til teknologidannelse? Der er to gode grunde til, at jeg synes, vi skulle herop. Det ene er jo, det er fantastisk smukt byggeri. Når man kigger rundt, så kan man se både den her byggestil, der er med nogle munkesten. Og det var sådan set også munkene, som formået at tage vandmølleteknologien videre til Danmark og få det implementeret. Der havde været lidt før, men det var dem, der ligesom gjorde det i stor skala.
Så på en eller anden måde, så repræsenterer de nogle teknologier, og det repræsenterer også det, at munkene og munkevæsenet som sådan er teknologibærere. Den anden grund er, at de har en skoletjeneste, som faktisk arbejder både i indskolingen og mellemtrin og udskolingen med munkelivet, med det religiøse i forhold til den her sådan, have, de har, og også produktion af fødevarer og sådan noget på det tidspunkt. Ja, og tænk på Rune som religionshistoriker. Altså, kan du fortælle os lidt om, hvorfor byggede man de her klostre? Munkevæsenet har jo været nærmest en infrastruktur, som var en del af den middelalderlige kristendom, og hvor at klostrene kom til at fungere både som videnscentre, men også som de havde en række funktioner. Som du siger, det er jo helt utroligt, at vi sidder i hvælvinger nu, som er bygget for tæt på 1000 år siden, ikke? Det er ikke, hvad hedder det, planned obsolescence. Det er det modsatte, ikke? Det er planned non-obsolescence. Ja, så meget af den teknologi har formodentlig været udsprunget af den klassiske verden, og altså har flyttet rundt i Europa med det her munkevæsen, men jo også sammen med en masse viden, altså meget af den her medicinske viden, som har været knyttet til planter og den slags, har blevet varetaget i de her institutioner. Nu fortalte du meget om relationalitet og forbindelser og sådan noget, da vi sad ved bålet. Er der noget, der har ændret sig i vores måde at se på naturen på? Altså, kristendommen bringer ændrede måder at opfatte verden på. Det er der absolut ingen tvivl om. Når vi taler om, hvordan man har været forbundet med ilden, for eksempel, så er det i udpræget grad en art forbundethed, som man med kristendommen træder væk fra. Hvis man læser en myte, som for eksempel i begyndelsen af 1. Mosebog, hvor Guds sønnerne stiger ned fra himlen og gifter sig med menneskedøtrene, og det forårsager så, at Gud har en af måske religionshistoriens største overreaktioner. Han beslutter intet mindre end at udrydde alt liv af ren og skær raseri over den kontakt i virkeligheden mellem guder og mennesker, som sker der. Og der er protestantismen repræsenterer, vil jeg mene, endnu et skridt i et afskær forbindelse, hvor at katolicismen i den måde, den har udfoldet sig i for eksempel forskellige lande i Nordeuropa, er en form for kristendom, hvor der er stadig, du ved, en eller anden Sankt Johnny fra Sønderfjellebølle, ikke? Som det er ikke sikkert, Vatikanet rigtig har hørt om ham, men det har de i Sønderfjellebølle, ikke? Og han bor sikkert i en hellig sten og sådan noget, ikke? Altså, man har stadig det der meget forbundethedsagtige potentiale. Så der er en eller anden, på nogen måde kan man sige, at middelalderen her og kristendommen er sådan lidt en bro mellem animismen og så vores dages sådan moderne verden, hvor vi slet ikke har de her åndelige forestillinger. Og der er en ting, jeg har tænkt over, fordi hvordan hænger det sammen med middelalderens teknologiske udviklinger? Nu nævnte du selv et stykke fra Bibelen, og jeg har selv taget et lille stykke med fra skabelsesberetningen. Og der står der, at Gud siger, bliv frugtbare og talrige, opfyld jorden og underlæg jer den. Hersk over havets fisk, himlens fugle og alle dyr, der rører sig på jorden. Og så kan jeg ikke lade være med at tænke, her på klosteret, der ser vi en velordnet have. Og det er ligesom om, at munkene næsten helt konkret har gjort, hvad der stod i skabelsesberetningen. De har taget et stykke land og hersket over det. Og jeg kunne godt tænke mig at spørge, fordi jeg kan ikke lade være med at tænke, der må der være en sammenhæng. Der må være en sammenhæng mellem de forestillinger, som vi har religiøst, og så de teknologier, vi skaber. Jeg tror måske, jeg tror der er en relation, men jeg tror ikke den er ensidig på den måde, at for eksempel vi bliver kristne, og så forsager det ligesom, at vi begynder at have andre teknologier. Jeg tror mere, at det er, som vi snakkede om før, at så er der et munkevæsen, og det spreder nogle teknologier. Hvis en bestemt type plov, hvis den er brugbar, så vil den have en tendens til at sprede sig. Og det er ikke sikkert, at det nødvendigvis følger en ideologisk, sådan en overbygningsændring. Altså i virkeligheden, det jeg hører dig lidt sige, det hænger egentlig meget godt sammen med noget, det vi snakkede med Lene Andersen om i sidste afsnit. Fordi det handler ligesom om, at
Ligesom teknologien kan forårsage skift i vores kultur eller i vores religion, så kan religionen også forårsage skift i vores teknologi. Altså på en eller anden måde, det jeg hører dig sige, det er, det er ikke så en til en, at nu har vi fået en ny religion, og så finder vi nogle nye teknologier. Det er snarere, at de to ting opstår, på en eller anden måde udvikler sig sammen, at der er en koevolution. Og det er også med til ligesom at hive teknologien ud af det der med, jamen teknologien er bare et instrument. Nej, teknologien er sådan set både medskaber og medskabt af vores kultur. Fra urmenneskets brug af åben ild og frem til middelalderen foregik der kolossale energiteknologiske fremskridt. Vi byggede sejlskibe, som kunne fange vindens energi, og ovne, som kunne koncentrere varmen fra bålet og smide metal. Men den vigtigste opfindelse var nok, at vi begyndte at dyrke jorden og skabe landbrugssamfund. Med lidt god vilje, så kan man faktisk godt kalde landbrug for en energiteknologi. Her fanges solenergien nemlig helt målrettet ved hjælp af planters fotosyntese og konverteres til en form for energi, som mennesker kan optage. Nemlig mad, som vi kan spise og forbrænde og dermed holde vores krop i gang. Marker er en form for old school solceller. Og med markerne fulgte også behovet for en lang række andre teknologier. For eksempel vandmøllen, som kunne bruges til at male korn. Der er noget i mig, som føler, at der er en dyb, dyb mening i, hvis jeg både kunne favne den forbundethed, som du taler om, Rune, i det animistiske, og den på en eller anden måde også storladende fortælling, som ligger i kristendommen, og som også er med til at som jo også på mange måder er grundlaget for den civilisation, vi er vokset op i, og så samtidig også netop favne den moderne videnskab, og også kritikken af den moderne videnskab. Der er jo så mange komplekse ting, og noget af det, vi er jo interesseret i her i podcasten, det er at finde sådan et mere både-og-agtigt perspektiv, hvor vi ligesom kan sige, jamen i stedet for at se de her brud, kunne vi se nogle forbindelser? Altså, hvordan kan vi overhovedet se de ting som en sammenhængende hele? Hvordan kan vi få alt det med i vores verdensbillede, uden at blive underligt skizofrene? Altså, så vi både skal have en lille smule animisme, og en lille smule kristen, og en lille smule moderne. Jeg tror, at en del af forklaringen er, at vi mennesker, vi rummer modsætninger i os. Man kan sagtens være socialist, og samtidig investere en masse penge i Goldman Sachs, eller det er der i hvert fald sikkert folk, der gør. Man kan sagtens være socialdemokrat, og faktisk mene, at kongehuset er en god idé. Ikke? Hvis du går ind i en julegudstjeneste og spørger dem, der deltager i den julegudstjeneste, hvorfor er du her, så vil nogen sige, jeg gør det, fordi jeg er kristen. Nogen vil sige, jeg gør det, fordi jeg er dansker. Nogen vil sige, jeg gør det, fordi jeg... Sådan har vi altid gjort, fordi det er hyggeligt. Nogle gange kan de forskellige, måske endda modstridende forklaringer, de kan endda eksistere i det samme menneske. Altså, vi er ret gode til at rumme modsætninger i os i virkeligheden. Det er eddermame et spændende perspektiv, Rune. Og det er jo lige præcis noget af det, vi leder efter i den her podcast. Men Jesper, hvordan får vi favnet de modsætninger i en dannelseskontekst? Jeg tror, det handler rigtig meget om at få åbnet op, at vi mennesker ser forskelligt på verden. At vi nok alle sammen har et narrativ inde i os, som er nødvendig for, at vi kan være i verden og skabe mening i verden. Og at så kan man selvfølgelig mene, at sit eget er det eneste rigtige. Men hvis man når en dannelse, handler også om at lave en selvoverskridelse. Et eller andet sted. Det er faktisk noget af det vigtigste ved en dannelse. Og det tror jeg er, at man kan forstå, at andre også har det samme behov for at have en kasse, de primært hører til i, og kan se verden igennem og forstå verden igennem. Og det er godt, og det er ok, og det har nogle forskellige kvaliteter. Og kunsten med dannelsen bliver så at finde ud af, hvordan kan vi få respekt for hinandens kvaliteter, uden at det bliver relativistisk. Og det tror jeg, at bliver en af de store udfordringer i den kommende tid, blandt andet også i forhold til klimaproblemstillingen. Hvordan kan vi sørge for, at de billeder, vi har af verden, er faktuelt rigtige? Hvordan kan vi respektere, at der findes forskellige grundelementer, og folk kigger forskelligt på det, og at vi bliver nødt til at åbne os for, at nogle af de kulturelle koder har nogle bidrag til den fælles dannelse. Derfor tror jeg, det er vigtigt, at vi oplever forskellige kulturelle koder og kommer igennem forskellige tider og også får en meget bred teknologisk dannelse.
Min erfaring er også, at meget der det handler om at hjælpe folk med at udvikle en stabil og en værdig karakter. Altså at det enkelte menneske udvikler en stabilitet i, hvad de føler, at de selv er. Jeg tænker nogle gange, at al den forvirring, vi har i dag med kulturkrige, hvor at det er land mod by, eller queer mod traditionalister og alt sådan noget, det også handler om, at vi alle sammen søger efter en stabil identitet. Vi søger efter et eller andet sted, hvor vi kan føle os værdige, vi kan føle os som et rigtigt menneske, der har fortjent at være her. Og på en eller anden måde det er det ligesom om, hvis vi skal kunne favne al den kompleksitet, vi taler om her, så er der noget med det, som Lene Andersen i sidste podcast kaldte den ikke overførbare viden, som handler om at danne hele mennesker på en eller anden måde. Det er ligesom om, der er brug for en dyb følelsesmæssig modenhed for overhovedet at kunne tage den her tidsalders teknologiske udfordringer rigtig seriøst. I de animistiske traditioner, der havde vi en forbindelse med bålet. Vi var ligesom nødt til at ofre et eller andet til bålet eller andre naturfænomener for at opretholde en god forbindelse. Er der en positiv måde, hvor kristendommen eller de traditionelle kulturelle koder kan bidrage til den her sådan ansvarlige brug af energiteknologi, eller den her ansvarlige brug af teknologi? Og her tænker jeg måske særligt på dig, Jesper, fordi altså, vi hørte jo det her med, at Bibelen siger, at vi skal herske over jorden, og det lyder jo ikke specielt kompatibelt med en moderne klima og bæredygtighed og sådan noget, vel? Altså, hvad tænker du, er der noget positivt, vi kan hive ud af den her kristne måde at se naturen på? Jamen altså, det tror jeg sådan set godt. Det kommer jo lidt an på, hvordan man bruger ordet herske. Altså, man kan jo være en god konge, og man kan være en mindre god konge, og man kan være en katastrofal konge. Og der tror jeg jo nok, vi må erkende, at vi ikke har været en måske ikke en katastrofal konge, men i hvert fald en ikke særlig god konge. En konge, der har fokus på den kortsigtede vækst og velstand, hvilket har været godt for masser af ting, men som også har nogle gigantiske omkostninger nu. Og jeg tror sådan set, at hvis man sagde, at nu vil vi være en god hersker, jamen så er jeg da sådan set sikker på, at vi vil kunne gøre det væsentligt bedre, end vi har gjort indtil nu. Man kan jo sige, at det moderne syn på teknologi er meget, igen, instrumentelt. Altså at teknologien er et værktøj, og bagsiden ved moderniteten er måske, at vi bare tænker, jamen vi kan bare bruge den til, hvad vi vil på en eller anden måde, ikke? Altså at vi ligesom ikke har kunne evne at sætte begrænsninger for os selv. Og for øvrigt i den nye oversættelse af Bibelen, Bibelen 2020, så har man faktisk erstattet ordet herske med at tage ansvar for, fordi at vi misforstår ordet at herske, fordi som du siger, der findes gode konger, og at herske betyder ikke at udnytte. At herske betyder at tage vare på, og derfor så ansvar simpelthen et bedre ord. Og jeg kan ikke lade være med at tænke på, at der er et af de begreber, som nogle gange bliver brugt inden for moderne miljøtænkning i forhold til teknologi, det er, at vi skal være stewards of the planet. Altså vi skal simpelthen være en form for, altså fordi vi kan jo ikke komme udenom, at mennesket har en enorm magt over verden, og derfor skal vi ligesom påtage os den magt, og vi skal ikke bare bruge teknologien som et værktøj, vi kan bruge til hvad som helst, men som noget, vi skal bruge til at herske ansvarligt eller tage ansvar for planeten. Ikke? Og det synes jeg, det tænker jeg i hvert fald nogle gange på, når jeg tænker på det kristne natursyn, eller den kristne måde at se verden på, at det er faktisk en positiv ting. Rune, nu har vi jo talt både om, vi var i ved bålet, der talte vi om, du nævnte Ragnarok. Du nævner den her meget voldsomme undergangsfortællinger. Vi har jo sådan set også inden for den kristne mytologi, der har vi også dommedag. Det er ligesom om, at nogle af de her fortællinger, de kan ligesom de kan jo på sin vis godt bruges til lidt til at spejle den tid, vi står i dag, ikke? Hvor vi står over for økologiske kriser og alt muligt. Men samtidig så er jeg også lidt bange for, nogle gange kan de her dommedagsfortællinger på klimaområdet, de kan være med til at gøre, at folk tænker, så kan vi alligevel ikke gøre noget. Og meget af den moderne videnskab viser jo faktisk, at altså, jo, vi står for katastrofale klimaforandringer, men det bliver ikke, altså det er ikke sort-hvidt, det er ikke dommedag eller ingenting. Vi kan faktisk godt gøre noget, og en af de ting, jeg finder meget inspiration i, det er jo faktisk for eksempel, at moderne energiteknologi bliver så billig, at vi faktisk, altså grøn energiteknologi bliver så billig, at vi faktisk kan gøre noget. Og der tænker jeg lidt, er der en eller anden bedre måde, vi kunne bruge de der fortællinger om verdens undergang, eller sådan noget, men bruge dem på en mere konstruktiv måde, end at vi bare taler om, at jamen, det hele er bare lige meget, og det er alligevel overstået. Nu
har jeg beskæftiget mig lidt med Ragnaroks fortælling, som er opstået på en periode i Skandinaviens historie, hvor man umiddelbart havde oplevet meget voldsomme klimaforandringer. En nedkøling i, hvis jeg husker ret, var det 536, hvor der havde været et vulkanudbrud i Mellemamerika, der forårsagede en global nedkøling, som så i den nordlige kolde del af Europa forårsagede, at det ikke blev sommer et par år i træk. Ragnaroksmyten er nogen, der mener, repræsenterer en refleksion, en art animistisk refleksion over klimaforandringer. Det er blandt andet for at sige, at der ligger faktisk i vores historie en art eksistentiel genkendelighed, som kan tages frem igennem sådan en myte. Den bør naturligvis bruges varsomt. Men det vigtige at forstå ved den, mener jeg, er, at det er en myte, derfor er den beregnet til at nå og skabe en klangbund i mennesker. Den er ikke beregnet til at skabe en meget præcis beskrivelse af global tipping points, methane release rates og topsoil erosion og alle de ting, som du kan læse i IPCC-rapporterne fra FN. Og ja, der er en fare ved det, men Ragnarok kunne vi læse som det, man nogle gange kalder en cautionary tale, en fortælling om et potentiale for rupture, der ligger i vores verden. Det er ikke en uigenkaldelig profeti om noget, der nødvendigvis er på vej i vores retning. Fortællingen kan læses som en cautionary tale, der dermed kan motivere. Odin holder ikke op med at kæmpe imod Ragnarok, fordi det er håbløst. Når du ser på, hvordan folk i dag i virkeligheden rejser sig og bruger på alle mulige forskellige måder, bruger de ting, de har til at respondere på det her gigantiske problem. Den type fortællinger, tror jeg, kan bruges til at fremme det. Jeg kunne godt tænke mig også at spørge lidt ind til en ting, som i hvert fald frustrerer mig rigtig meget. Det er en øget polarisering, jeg ser i forhold til særligt klimaområdet. Hvis det, du mener, er vigtigt for dit eget liv, din sociale identitet bliver truet af, at du skal ændre din adfærd eller gøre noget andet på en anden måde til en grænse, hvor du ikke kan se dig selv længere, så lukker du faktisk af for al form for rationel indsigt. Du lukker simpelthen ned. Du nægter at modtage budskabet. Det, at man i meget høj grad dyrker identitet, er blevet en ting. Hvis du ser på, hvordan animistiske folk opbygger personer, det gør de faktisk. Animistiske folkeslag eller kulturer, de opbygger også deres menneskelige personer, danner dem gennem for eksempel sådan noget som indvielsesprocesser. Det er en måde at gøre subjektet eller personen porøs, siger man nogle gange, udstrækkelig. Det er det modsatte af den her identitetsstyrkelse, som du ser i dag. Som mange animistiske kulturer, der ligger en erkendelse i dem af, at det er et potentiale, mennesket har. Vi har et potentiale til at blive dumme, narcissistiske, selvbeskuende. I den moderne verden har vi meget en tendens til at fokusere på individet. Vi har meget en tendens til at fokusere på rationalitet. Nu har vi så gennemgået både et animistisk perspektiv og et kristent, traditionelt perspektiv, som begge to måske også sætter mennesket, altså det enkelte individ mindre i centrum. Altså det er mindre mennesket, der er i centrum, og mere noget andet, der er i centrum. Og Jesper, hvis jeg lige skal spørge dig, hvis jeg nu skulle være sådan helt konkret, og jeg var skolelærer, og jeg har en 5. klasse, der skal ud og lære et eller andet om naturen og om teknologiens forhold til det. Hvordan kunne man i en moderne kontekst tag noget af det der med altså den forbundethed eller den mindregørelse af det enkelte individ og ligesom få os forbundet til den der store verden, som vi på en eller anden måde glemmer i vores tankekasser, altså de der bitte små individer, vi er. Men jeg tror næsten, du svarer på det selv. Altså det er jo et eller andet med at få synliggjort, at vi sådan set er en lille bitte del af noget, der er meget, meget større end os selv. Vi er en lille bitte del af naturen. Vi er en lille bitte del af en kultur. Vi er en lille bitte del af en uendelig lang videnstradition, som ikke er færdig. Hvis vi kan på en eller anden måde få åbnet op for at få noget erfaring med det, uden at det går ud over den følelse af, at jeg er forkert, men at jeg stadigvæk er okay, og der er plads til mig, og jeg er en del af det. Hvis man kan nå derhen til, så tror jeg sådan set, at vi når at lave nogle meget positive selvoverskridelser.
Og det tror jeg faktisk er en del af den vej, vi bliver nødt til at gå. Og så tror jeg, vi bliver nødt til at adskille målene til, hvis der er meget enig med Stefan Hermann, at noget handler om naturen, noget handler om mennesket, og noget handler også om os selv. Det er noget, jeg selv arbejder med faktisk ret systematisk, og både uddanne i de objektive videnskaber, som kan beskrive verden som et stort system, og uddanne i etikken, som er det mellemmenneskelige, eller det mellemvæsentlige, hvis man skal sige det på den måde, og så det personlige, som handler mere om det enkelte menneskes eksistentielle forhold til, hvad det vil sige at være et menneske, eller være til. Og det er måske en konkret måde, man ligesom kan gå til det på. Men det er meget, meget enig med dig, Anders, og jeg vil også lige her, når du siger det her, så vil jeg lige åbne op for Stefan Hermann går faktisk ind og laver endnu en opdeling, hvor han går ind og siger, vi skal passe på, at vi ikke falder i kun at intellektualisere og lave en klima-alarmisme som den eneste relation til naturen. Det er på systemisk niveau. Vi bliver også nødt til at have en praksiserfaring med naturen. En gående rundt, som vi gjorde herude i den hellige have, og kigge og smage på urterne, en relation til mig som en del af naturen, og ikke bare som nogen, der skal passe på, at naturen ikke går. Så det tænker jeg, det vel også er noget af det, som man som lærer eller pædagog virkelig kan se med, at hold nu op, hvor er det vigtigt, at børn ikke bare hører om klimaforandringerne, eller læser om biodiversitetskrisen, men faktisk kommer ud og graver i noget jord, eller mærker den verden, vi er en del af. I næste afsnit, der skal vi til at tale om moderniteten og postmoderniteten. Og hvis jeg skulle sige én ting om de to ting, så er det i hvert fald, at ånd, det er eddermame ikke et emne, man sådan lige kan bringe op. Altså, hvis jeg ser en vindmølle i en moderne kontekst, jamen så er vindmøllen bare et stykke teknologi, som kan beskrives naturvidenskabeligt. Hvis jeg ser på en vindmølle i en postmoderne kontekst, så vil man sige, at det er udtryk for nogle magtstrukturer, eller det er udtryk for, at samfundet har organiseret sig på en vis måde, som gør, at nu vælger vi at bygge de her vindmøller. Så det er ligesom om ånden er forsvundet ud af hele tanken om teknologi. Hvad er det for en proces, der sker, fra vi overgår til de her åndelige verdensbilleder og ind til den moderne verden, hvor at ånd er ligesom et fyrord? Det er jo en for vores verden alt definerende og alt dominerende proces. Og du kan se i de gamle myter, eller de gamle fortællinger, som man kan læse hos Evald Tang Kristensen, hvordan en bonde er ude at gå, og så møder han nogle bjergfolk eller nogle trolde, og de siger, vi flytter væk, har for meget larm. Det brud, det er en, altså jeg læser det som en animistisk oplevelse af modernitetens fremdrift i virkeligheden. Og det dybest set handler om, det er, at vi har den idé, at det er kun inde i menneskehjerneskalle, at der findes betydning og sange og mening og subjektivitet og dæmoner og trold og alt det der. Det er alt sammen noget, der er inde i hovedet på os, og derude der ligger der en død verden, som det bare gælder om for os at udnytte så effektivt som muligt. Den idé har på nogen måder været enormt effektiv til at udvikle for eksempel sådan noget som videnskab. Det verdensbillede har så bare haft den uheldige bivirkning, at hvis man tænker, taler og oplever en død verden, så dør verden. Det er en norske filosof, Arne Johan Vetlesen, som har gjort opmærksom på det her. Og hvordan genfortryller vi så verden, uden at tabe de store erkendelser og den viden, som jo også er nødvendigt? Jeg vil sige, at alene det at handle imod verden, som om at verden rent faktisk er en relation, så kommer verden til at få det bedre af det. Jeg synes, at vi er kommet vidt omkring i det her, og der er et eller andet med, at begge de to paradigmer, eller hvad skal man sige, vi har undersøgt her, det animistiske og det kristent traditionelle, de er med til på en eller anden måde at belyse en verden, som netop ikke er død. En verden, som har en mening uden for det enkelte menneske, som har en verden uden for, hvad vi mennesker lige umiddelbart synes, vi har brug for, om det så er en ny iPad, eller en bil, eller et nyt kulkraftværk. Og der på en eller anden måde, synes jeg, i den fortælling er der noget, vi kan lære af. I næste afsnit, der skal vi videre og prøve at undersøge
mere indefra. Hvad er så det her moderne paradigme? Hvad er så hele den fremskridtsfortælling, som vi jo faktisk har skabt på mange måder? Og hvad er dens bagsider? Vi skal forstå moderne energiteknologi, og vi skal forstå, hvad det er for nogle idealer, alt det bygger på. Men vi skal også forstå, hvad problemerne ved de idealer er, og hvilken kritik, der kommer fra det, vi kan kalde postmoderniteten, og hvordan vi i dag i vid udstrækning lever udspændt mellem denne her moderne fremskridtstanke og den postmoderne kritik af den selv samme verden. Men for nu, så siger vi tak for dette afsnit, og vi ses næste gang.